som en af dem, der skal ud og markedsføre det danske turistprodukt. Er det så godt nok? Altså hvis vi i stedet for at måske svare på spørgsmålet selv, prøve at kigge på, hvad siger de gæster, som har været her og som har konsumeret produktet. Der må man sige, generelt så er der en meget høj grad af tilfredse med produktet. De synes, det er dyrt, men de er generelt tilfredse med det. Der er for mange, der ikke synes, det er helt af pengene værd. Men det er ikke nok til, at de ikke er tilfredse. Så nogle gange så er det lidt svært at trykke de her tal, fordi mange af dem, fra hovedparten, kommer faktisk tilbage. Så vi kender det godt fra os selv, når vi har købt noget, vi synes måske, det var en smule smådyrt, men egentlig var vi sgu også glade for det. Det er svært at finde det der punkt, men der er ikke nogen tvivl om, at det er en udfordring, at det er dyrt. Man lander i København, og altså jeg kan godt tage til Paris en uge med min kone, men man tager ikke til København en uge. Det bliver simpelthen for lille til. Og derfor er vi nødt til at snakke med hinanden om, hvordan får vi skabt en dybere produktportefølje. Og det er jo at sige, når man lander i København, så lander man og bruger en dag hos Lars i Tivoli, eller man tager til stranden, og man tager til Odense, man tager måske herover sidst på ugen og spiser gourmetmad, eller hvad man nu gør. Og der synes jeg, at vi som regioner skal gå ind sammen med erhvervet, sammen med kommuner, sammen med andre, og sætte os omkring det fælles spor og skabe det. For hvis man nu skal bevæge sig rundt i regionen for eksempel, så skal man have et turismekort, der bare virker. Jamen kommunerne her, altså noget af det, som vi ved, at danskerne er rigtig gode til, det er de her nærværende oplevelser, det her, når du er tæt på danskerne osv. Og jeg ved godt, at der er mange diskussioner om, vi er service-minded osv., men alle de analyser, jeg har set, det viser i hvert fald på Exit Poll, det er, at man faktisk godt kan lide danskerne, og man synes egentlig, det kan godt være, at vi er reserveret, men man synes faktisk, at vi er meget venlige og imødekommende. Ja, når man lærer dem at kende, ikke? Jo. Hvad kan vi gøre for... Hvad kan vi gøre fra kommunernes side for at byde dem mere velkomne, når det er ude i lokalsamfundet og skal have den her lokale oplevelse her? Hvad er det, man kan? Er det at styrke turistinformationen derude? Er det at få borgerne ud af døren og sige til dem, nu kommer der altså turister, og nu skal vi alle sammen bakke op om det? Eller hvad tænker du, man kan gøre for den mere helt lokale side? Jamen det handler om, i forhold til, altså fra kommunernes side, at sikre, at som du egentlig siger, at borgerne har en viden og en opfattelse af, at det er noget, der kommer dem til gode. Og det vil sige, at det handler om, at man i samarbejde med civilsamfundet, altså i det der fine ord, der hedder samskabelse, kan skabe nogle netværk, kan skabe nogle rammer for, at man kan sikre, at det her helt lokale møde, at man kan støtte op om det helt lokale møde. Men hvad tænker du, der skal til, før danskerne åbner op og kan se det her som en del af deres udviklingspligt, han er så på kulturområdet, eller deres bidrag til samfundet? Jeg tror, det handler meget om, at vi også skal turde være stolte af det, vi er. Det er igen tilbage til visionen, altså det, vi gerne vil være kendt for. Det er også noget med at stikke armen op i vejret og sige, at vi har faktisk nogle verdensarvssteder. Der, hvor man fra UNESCO's side har sagt, jeres natur, jeres kultur er simpelthen så unik, at det skal kunne komme alle mennesker i hele verden til gode. Det kan godt være, at man ikke kan skalere de små oplevelser, men Dining with the Danes er en lille oplevelse, som nogen har synes er fantastisk, og som spreder sig, mange synes er skide godt. Noma er heller ikke masseturisme, men det har skabt nogle bølger, som har skabt en masse inspiration, og mennesker kommer hertil. De spiser så ikke på Noma, de spiser alle mulige andre steder. Men små ting, som stikker ud og er noget særligt, skaber gode historier. Og de kan måske ikke skaleres, men de kan være inspiration og fortælle gode historier om Danmark.